Det her. Her. Nu er vi så træt over i skyggen på Energi Park, hvor Alexander Bitch, hey bitch, nu skal udføre et længdespringforsøg. Han skal ud på 5 meter. Han har lige klaret 100 meter løbet i fin stil, så nu skal frem på kvist over på den anden side, se om han skal af med endnu en kasse øl. Hvad mangler du her, Alexander, for ligesom at... Hvad er det, du mangler for at... 5 meter. Det er noget teknik, tror jeg. Ja, det er også du har længere ind til overtrådt, Alexander. Du har sådan et stykke her. Ej, hvor har du meget mere plads. Nej, jeg kan ikke! Du har så meget mere plads, mand. Det var endnu længere væk. Det var næsten 1 meter fra. Nej. Nej, for helvede, pis! Du laver et fremragende 100 meter løb og smadrer det hele, og så skuffer du gevaldigt. Hvad fanden foregår der? Det presser. Er du klar at presse? Nej, det kan jeg sgu ikke. Det... Hvorfor? Jamen, det er Frank, der står ude. Er han simpelthen for stor en belastning? Ja, det... Er du simpelthen for stor en belastning? Ja, åbenbart. Ellers har jeg ikke nogen kommentarer. Nej.